Opgave 1. Forklar forskellen på fordelings- og værdipolitik og redegør for regeringspartiernes fordeling. Fordelingspolitik handler om, hvordan samfundets penge og ressourcer fordeles mellem borgerne. Det handler især om skatteafgifter, offentlige ydelser og SU, som SU, dagpenge og pension. Og så handler det om ulighed mellem rig og fattig. For eksempel om de rige skal betale mere i skat for at skabe højere velfærd hos alle, eller om skatten skal sænkes, så folk selv får lov til at bestemme mere over sine penge. Værdipolitik handler om holdninger og normer og syn på samfundet og mennesket. Det kan være forskellige politiske holdninger om indvandring, religionens rolle i samfundet og hvor meget den skal fylde, straf og kriminalitet og køn og kultur. Et eksempel på værdipolitik kan være, skal Danmark føre en stram eller lempelig indvandrerpolitik? Socialdemokratiet ligger forholdsvis meget på midten, dog mere til venstre, og de går ind for en stærk velfærdsstat, høj omfordeling gennem skatter og offentlige ydelser. Venstre ligger i centrum, men mere til højre, og de går ind for lavere skat, mere privat initiativ, altså sådan, at staten ikke skal bestemme lige så meget over en, som f.eks. Socialdemokratiet vil mene. Og så mindre statslig regulering, og ønske om mindre omfordeling end Socialdemokratiet. Moderaterne ligger meget i midten. De går ind for en blanding af velfærdsstat og markedsøkonomi, reformpolitik og økonomisk ansvarlighed. Og så er der værdipolitikkens inddeling af partierne. Socialdemokratiets værdipolitik ligger meget i midten og går ind for frihed, lighed og fællesskab med fokus på lige muligheder og investering i et stærkt velfærdssamfund. Venstres værdipolitik ligger på midten mod højre og vil gerne have personlig frihed og mindre statslig indblanding i privatlivet. De har dog bevæget sig mod en strammere udlændingepolitik over årene. Så de vil altså gerne fokusere på, at der skal være sådan mindre skat, og at staten ikke bestemmer lige så meget over en, så de er lidt mere sådan liberale på det punkt. Moderaterne ligger i midten, og de vil gerne samarbejde med både venstre og højrefløjen. Og de prøver ligesom sådan at tilpasse sig sådan til begge partierne. Og de vil gerne lave kompromiser i stedet for konflikter. Spørgsmål 2. Analysere ud fra Strøms model om partiadfærd mulige forklaringer på, at Venstre gik med i regeringen. Så først så starter vi med office-seeking. Ved at Venstre gik med i regeringen med Socialdemokratiet, fik Venstre ministerposter og direkte indflydelse på beslutninger. Hvis partiet derimod havde holdt sig ude af regeringen, havde de haft begrænset magt og dårlig mulighed for at påvirke politikken. Og så er der policy seeking. Selvom Venstre og Socialdemokratiet har to forskellige ideologier, har Venstre gennem sin deltagelse i regeringen påvirket centrale områder som f.eks. økonomi og arbejdsmarkedet, som at arbejde for lavere skat, og så vil de påvirke, hvordan dagpenge og pension fungerer, også sådan, så det kan blive nemmere at få arbejde. Og så er der vote seeking, og ifølge Solgaard på bilag 1 blev den nye regering opfattet som et tegn på stabilitet, og ved at deltage kunne Venstre signalere ansvarlighed og samarbejdsvilje, hvilket kan være med til at styrke partiets image hos midtervælgerne. Og så er der spørgsmål 3. Diskuter, hvad der henholdsvis tales for og imod, at Venstre gik med i regeringen, samt hvilke konsekvenser det kan få for Venstre på lang sigt. Og så som regeringsparti vil Venstre få direkte indflydelse på politik, især på økonomien og det danske marked, i stedet for at stå uden nogen stor magt. Venstre gik med i regeringen, fordi det får partiet til at se mere ansvarligt ud, og vælgerne de kan godt lide, når sådan partier de arbejder sammen og er med til at skabe stabilitet, især sådan efter et tæt valg, hvor ingen partier havde flertal. Og ifølge bilag 1 igen, så blev regeringen dannet for at sikre mere samarbejde og ro i politikken. Det kan også tiltrække midtervælgerne ved at samarbejde både med centrum til højre og centrum til venstre, og gøre, at der sådan er mere moderate vælgere. Og så imod, at der kan være mere tab af kernevælgere. Og ifølge bilag 2 lå Venstre meget lavt i 2023 med en
procent på cirka 9%. Og nogle traditionelle kernevælgere, de føler sig også skuffet, især fordi at før valget sagde partiet, at de ikke ville gå i regering med Socialdemokratiet. Og de har så været med til at skuffe deres kernevælgere ved at så indgå i demokratiet sammen med dem. Og ved at arbejde sammen med et parti, der har en fuldstændig anden ideologi. Og så kan det så betyde, at Venstre er ved at miste sin tydelige politiske profil.